Fortuna Hjørring spillede i dag generalprøve, inden vicemesterne på onsdag indleder deres Champions League-deltagelse mod italienske Tavernaco. Men i første halvleg og særligt i de første 20 minutter var det svært at få øje på de lovende Champions League-takter. For faktisk så var det værterne for OB, som havde de bedste tilbud i en ellers chancefattig halvleg, som sluttede uden scoringer. Til gengæld kom der to mål efter pausen, og begge tilfaldt favoritterne fra Fortuna. Efter godt en times spil finder Frederik Thøgersen plads på højre kanten og serverer bolden for en helt fri Camilla Kur. Og kort tid efter, der er Fortuna Hjørring angriberen igen på spil, og igen, der står hun altså helt umarkeret inde i OB-feltet, og kan let udnytte et kikset indgreb fra OB-keeper Amanda Bruholt. Og så så det altså svært ud for OB, men faktisk så kommer de frem til et par ganske gode forsøg. Først så er det Line Munk, som rammer træværket langt, langt udefra. Og senere, der smækker hun et frispark ind i panden på Victoria Black. Og så er det altså kun sort uheld, som gør, at OB'erne ikke kommer på tavlen. Men kampen ender 2-0, og dermed udnytter Fortuna Hjørring Brøndbys overraskende nederlag i Skovbakken til at trække yderligere fra i toppen af 3F-ligaen.